Ja, hej William. Kan du ikke finde en pædagog, jeg lige kan snakke med? Jo, tak. Ja, Dags, mit navn er K. Termansen. Ved du hvad, jeg prøver at få kontakt... Ja, hej. Jeg prøver at få kontakt med Fru Nansens vej, fordi min søn skulle have ringet derudefra. Jeg havde fået et brev om, at han kunne ringe op en gang om måneden. Og nu undrer det mig lidt, at han ikke har ringet på den tid, hvor det var aftalt. Nej, men problemet er, at man kan ikke få kontakt med Fru Nansens vej, Susanne Kokholm Gade. Og problemet er jo, at det bliver jo ret kompliceret, når man ikke kan ringe ud og spørge, om de har glemt, at han skulle ringe op, eller om der er sket noget, eller hvad. Kan du det? Men det jeg tænker på, du er på en institution nu, eller er det et hjemmenummer det her? Okay, fordi det jeg tænker på, det er, om du kunne ringe over på Fodboldlandsvej og spørge, om de kunne ringe til mig omkring det her. Fordi det er lidt, jeg har det også sådan, jeg vil da gerne kunne gå med min telefon, uden at skulle, altså nu har jeg træner hunde, så jeg er ude og gå tur med hunde, og det er ret svært for mig at kunne være til 24 timers rådighed for et telefonopkald, som ikke var kommet på det tidspunkt, det var aftalt. Ikke? Ja, og finde ud af, om de har glemt den aftale, om der er sket noget, og hvornår de har tænkt sig at ringe. Det kunne være rigtig rart for mig at vide. Og det kunne også være rigtig rart at vide, hvis de laver aftaler, hvis de har nemlig også nogle gange, jeg har kun en time samvær per måned, og der er faktisk 2 gange, hvor de ikke dukkede op til samvær, uden at ringe om, at de ikke var dukket op, og jeg havde rejst en halv dag. Og til synligheden er Susanne Kokholm Gade en lille smule uforstående over for, hvad det skaber af utryghed, hvis de ikke dukker op eller ikke ringer. Og det kan hun jo sådan set... Ja, det kan man så ikke rigtigt, for man kan sådan set ikke rigtig få fat i Susanne Kokholm Gade. Ja. Nej. Men kom du ikke frem til, om du kunne prøve at ringe derover og spørge, hvad foregår der? Ja, det synes jeg vil være en meget, meget god idé. Hej. Hallo? Ja. Nå, men jeg tænkte bare, at du vil bruge en af, der er som en regel par telefoner, er der ikke det normalt sådan nogle steder? Ja, plejer der ikke at være 3 telefoner sådan nogle kontorer, har I ikke det? Så kunne du ligesom gøre forretning med det samme her. Nå! Jamen, jeg tænkte bare, at du ringede op fra en anden, så du ved, det er tit folk, de har 2 til. Nej, okay. Nej. Jamen, hvad, ringer du så tilbage til mig, eller hvordan? Nej, det jeg har brug for, det er sådan set, at de overholder de aftaler, de selv laver. Det er ikke min aftale. Nej, men det er sådan set... Men prøv at høre, jamen, altså prøv nu at vågne lidt op. Altså, I er voksne mennesker, I er ikke det? Er I voksne mennesker? Det, altså, jamen, kan du høre det? Nej, men det er ikke rigtigt, fordi jeg sidder faktisk og har en god fornemmelse i maven lige nu. Men den gode fornemmelse, det er, at jeg tror, jeg har fat i en lang ende her. Nu skal du høre, det jeg tænker, det er at det virker en lille smule umodent, at man ikke kan tage den telefon, der ligger foran dig, og ringe og spørge, hvad foregår der lige her? Hvis du mener, det er over dit hoved eller et eller andet, det skal jeg ikke kunne sige, men det kan vel ikke...
Nej, jeg siger bare til, at du er på job. Er du, prøv at høre, er du på job? Er du på job, Susanne? Er du på job, Susanne, eller hvordan? Men prøv at høre, ved du hvad, godt, jeg bryder mig ikke. Så det var 76, 16, 52, 33.